Ich bin ein Violine. That's one small step for man. Well, I'm not a crook. Altså, ideen til at lave den her forskning, det er jo ubetinget min. Mr. Gorbachev, tear down this wall. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. Jeg er taknemmelig, Chauncey. For jeg kan mærke, at du vil have mig. De er erhvervsmand. Hvad mener de om den økonomiske krise? Du er direkte, Chauncey. Du er hurtig, og du siger tingene klart. Altså, Chauncey, han er jo... Eller Chance, som han hedder her i vores univers. Han er jo en nulmand. Han er opvokset et sted, hvor han ikke har fået nogen påvirkninger fra det ydre samfund. Ganske få mennesker har han fået påvirkninger fra, og fra fjernsynet. Så hans verden er faktisk fjernsynet. De er breaking news. Deler de præsidentens opfattelse af økonomien? Gardiner, må jeg citere dem i min tale til nationen? Det er vanvittigt inspirerende at møde en mand som dig. Du er ligefrem, du er ærlig, og du prøver ikke at skjule, hvem du er. Det vil sige, at når han så bliver lukket ud i det rigtige samfund, som han gør i den her historie, ser han pludselig verden ud fra hans synspunkt. Et eller andet sted er det jo klovnens univers. Ja. Han er jo, dybest set er han jo idiot, kan man sige. Ikke? Altså, ja, enfoldig. Enfoldig i hvert fald. De er det nye store håb for en stolt nation i krise. Har du nogensinde elsket en kvinde sådan rigtigt? Så er det dem, Gardiner. Giv dem noget at tale om. Velkommen.